Hej. Vi vil lave sådan en hortutorial på Mikkel, eller to hortutorial. Ja. Hvad er det for en ting, vi laver? Altså den ene det er en tillebindsvætning, og den anden det er sådan en underlig hestefødsel. Ja. Det. Og jeg vil egentlig bare gå i gang. Ja. Jeg har ikke så langt hår. Og det er heller ikke særlig tykt, så man kan ikke lave sådan virkelig meget. Men man kan da lave lidt i gang. Ja. Okay. Så tager man sådan en børste eller en kam. Nu tager jeg en kam, fordi Mikkel er også sådan her. Så rører jeg det bare lige om. Og så tager jeg hendes skilning her og skiller håret. Eller sådan, Altså jeg har sådan skilning. Laver den. Ja, man tager hendes skilning og skiller hende op. Så. Der går den. Og så deler man den op i to, ligesom når man skal lave røghaler. Så. Sorry. Og så er den delt op i to bunker. Og så tager man en tot fra den ene bunke og lægger i midten. Sådan at der bliver Søren! Og så tager man en tot fra den anden bunke. Cirka samme størrelse. Det er ikke svært. Jeg er faktisk rigtig koncentreret her. Og så de to, de skal så krydse hinanden der i midten. Krydse dem. Ja. De skal lægges ind over hinanden. Og hvis det er, så kan man altså godt lave sådan en hæftehale og starte derfra. Au. Og så lave stilleben. Au. Undskyld. Hvor er lidt hår. Ja. Og så bliver bare ved med at tage totter fra den ene bunke og lidt over. Og Det er egentlig rimelig nemt at lave. Jeg kan ikke lave det. altså sådan, når man lige har fundet ud af det. Men det er da egentlig det sværeste egentlig at holde på. Ja. Eller at få den lige store totter. Det gør jo det ikke sådan helt meget. Totterne kan ikke store. Men når man er kommet til en rimelig langt ned, så bliver det faktisk meget nemt. Hvorfor skøb op i. Nu kommer der en gæst. Hun spiller sådan noget Garfield stemme. Jeg spiller Garfield. Jeg elsker at spille. Vi er bare totalt hjerter. Sjovt det kan være. Ej. Der er kommet sådan en, der vil rigtig mange penge. Altså ikke, det er bare roligt. Og sådan nogle ting, vi spiller bare et tryk til fremme. Men når man er kommet sådan cirka til midten, så kan man egentlig nærmest bare holde de der to bunker i sine hænder. Så er bunkerne ikke særlig store. Og det kan også godt være, at du kan have din mor eller søster eller din venner til at lave dem på. Det kan godt være ret svært at lave på sig selv. Ja. Eller på andre familier eller det. Jeg kan ikke lave det for andre. Eller mig selv. Jeg kan lave en hestehale. Jeg kan ikke lave en flætning for mig selv. Det skal din mor gøre. Ja, det. Det er også en lidt mere. Jeg har tjent 910 kroner på en dag. Så meget. Ja. Jeg har fået en Garfield. Kan du købe ham? Nej. Ja. Jeg har lige brugt, jeg ved ikke hvor meget, for at opgradere hende her. For den lidt hurtigt. Ja. Hun er så langsom.
Men nu har jeg opgraderet hende. Er hun så hurtig? Hun er lidt hurtig som de andre. Ja, det tror jeg da. Sådan næsten. Så tror jeg også, jeg skal opgradere. Hun koster 30 Garfield, tror jeg det er. Nej, mindre. Jo, 30. Garfield mindre? Ja. Jeg tror, jeg har 22. Jeg havde 70. Er det de sølv eller guld? Hvad? Sølv eller guld? Guld. Altså, hvor langt nede er du? Sætter man bare det lidt stik ud i de, når man er færdig. Hvad? Man sætter bare lidt stik i, så når man er færdig. Ja. Og så vender vi bare med. Og sådan der kommer man så til at se ud. Og så kan man sådan lige trække ud i den, for at den bliver lidt mere fyldig og så. Fyldig? Ja. Det du ikke har så meget hår. Og sådan der kommer man til at se ud. Og det var så den første frisyr. Den første frisyr. Altså, nu går der bananer i det her. Og det skal lige sige, at næste frisyr, der skal man altså bruge glat i armen. Det er næsten brugt glat i armen. Så er det tænder jeg. Og grunden til, at jeg ikke lige bruger varmebeskyttende, det er fordi, at nu får krøller. Nej, det er fordi, at det glatte jern, jeg har fået, det er sådan rigtig, rigtig dyrt et, og det beskytter allerede mod hår. Det er derfor, det koster så meget. Og jeg glatter ikke normalt hår, jeg har fysisk glat hår. Ja. Og det er egentlig heller ikke fordi, det skal være glat. Så, nu har jeg taget den der flækken ud, og nu har jeg krøller. Nå, det første, man skal, det er at have en stik. Ja. Så. Og så laver man bare en helt normal hestehale. Og så er det en rigtig god frisyr til, hvis nu er sådan lidt her. Hun har sådan meget, meget tyndt hår. Så kan en hestehale tit sådan, hvis det er lidt kedeligt. Eller sådan. Nej, ikke. Ej, jeg har stadig den der dumme sagt i armen. Nej. Jo, jeg ved det. Nu har jeg ikke det mere. Nej, okay. Så tæt, da du sang. Nej. Undskyld. Au, for søren. Undskyld. Garfield. Jeg har fundet det. Nej, det har jeg ikke. Og jeg synes ikke sådan rigtigt, at det gør noget, der er nogle humpler. Det går bare lidt ondt her. Sorry. Ja, tak. Nu skal jeg se, hvad det siger, men det bliver svært for dig. Wow, Nej, for det er faktisk min nej, den tager fast i. Ja. Så fast i her. Au, for søren. Au. Det er færdigt. Så er der en normal hestehale. Så lige stille. Nå, ja, undskyld. Og den kan man så lige redde ud. Rev ud. Rev ud. Au. Har du så godt for brændt? Og så er fint af sammen. Så deler man sådan. Hvad er dine forældre eller andet? Hvad? Nej, det er jo glat igen. Nå. Så deler man sådan her op i to, eller du tager lidt af håret og vipper fremad. Så der. Og så tuperer du lige det inderste her. Og det kunne fx være det, jeg havde med. Eller hårstønden. Og så det her. Så lader jeg ham. Så tuperer man lige det her inderste. Ikke det hele, kun toppen. Kun lidt af det.
Og der bruger man selvfølgelig en kam. Sådan, så er det tuperet. Så tager jeg lidt glatte jern og det der tupering, det tager man lige fra. Det er det, man skal bruge. Og så holder man lige glatte jern på det i 2 sekunder. Sådan er det så. Og det gør man lige igen til den anden side, kan man sige. Og så holder man det opad, og så gør man det igen. Så tager man hele håret lige og holder. Og så når man gør det, så tager man sin kamp igen. Han lugter faktisk virkelig godt. Og så når jeg gjort det for den top, så smider man lige den fremad. Og så tuperer man lige den nederste top også. Så måske du skal sætte det i spænden. Det er måske meget godt. Og det kan man jo så også lige sætte i spænden. Nej. Lad nu mig. Det er typisk de ord, ja. Lad nu mig. Det er lige noget, du kunne sige. Lad nu mig. Lad nu mig. Jeg vil så lige sige, at hvis man har tykt hår ligesom mig, der var helt meget hår, så skal man have lidt af det. Absolut så er det. Også det. Det bliver det også. Ja. Au, for søren. Au. Sorry. Sådan. Eller. Det bliver små tørre. Sådan. Og helt fint. Så tager man lidt igen, og lige sådan den der. Jeg skulle lige se det så. selv. Så tager man lige tuperingen fra igen. Og lige glatter om, eller holder glatte jern på det. Ja. Og Skal jeg tage tuperingen? nej, nu er det sådan brændt dig. Nej, jeg gjorde nemlig ej. Sådan her. Så det er på tuperingen igen. Åh, for helvede. Og så tager man... Rødte du der? Ja. Så tager man alle håret ud fra hætten. Må jeg lægge tilbage? For helvede, det tror det var. Det er mig, der har det. Ja. Det var. Ja. Jo, det er også det var. Og så de her det øverste hår. Mette, du gider du i hvert fald godt lide. Jamen, jeg vil se mig selv. Så Det ja. er sådan her lige lidt tilbage. Man skal ikke reservere en ud, fordi det ikke gemmer sig bag den første sådan. Ja. Der med lag over. Og så det her, de små hår her. Så tager man det glatte jern og sætter og ikke sådan helt vildt bare lige her det nede. Au, for søren. Hold da. Nå, dit hår det er varmt. Au, for helvede. Og så tager man toppen her og... Au, Ida. Det gør faktisk ret. Og det er jo bare sådan, det er meget mindre det her. Og så får man det jo bare lige til at se. Så er det også bare nemmere at lave en knold. Ja. Vil du lave en knold? Nej. Se. Tada. Må jeg se det? Så vender du dig. Nu skal der jo have været før. Nej, jeg kan få til den her, så er jeg længere ned. Så! Det kan også have sådan en bumpe op her. Det er det der fede. Det er faktisk helt vildt fint. Nej. Sådan. Og der kan man jo så for eksempel lave flætning eller sillebælsætning. Alt muligt. Det er da mig, der sidder mærkeligt. Ja, og det var så de hårdtutorials, vi havde til jer. Og hvis I vil se nogle flere, så husk at like den her video. Og skriv nogle kommentarer, hvad I gerne vil se. Ja, skal vi sagtens lave det? Ja, alting. Ja, alting. Så, hej hej. Hej hej. Så var det.